Når jeg er klar. Go. Hej og velkommen til minusbrøker. I dag skal vi lære lidt om, hvordan man laver en minusbrøk. Som eksempel har jeg taget 2. Husk at bruge lineal, så bliver din lærer glad. 2 femtedele. Minus 1 tredjedel. For at lave en minusbrøk skal du finde ud af, hvad de to tal hernede i fællesnævneren, som er de to tal her, går op i fælles. Vi kan finde ud af, at 5 og 3 går op i 15. Det gør vi ved at sige 5 gange 3 og 3 gange 5. Så giver de begge to 15. Først så tager vi 2 femtedele. Så kan vi finde ud af her, først 5 skulle vi til 15, så ganger vi hernede med 3. Men det tal, vi ganger med hernede i fællesnævneren, skal også op i tælleren, så vi skal også sige 2 gange 3. Det vil så give heroppe 2 gange 3, 6, 5 gange 3, 15. Og det var den her. Så skal vi også have 1 tredjedel. Husk, vi skal op og have 15 i fællesnævneren, så vi skal gange med 5. Det skal vi også gøre op i tælleren. En gange 5 giver 5. 3 gange 5. 15. Så skal vi bare minus det. 6. Femtedel. Minus med 5. 15. Som giver 1 femtedel. Og med 2 streger under. Sådan laver man en minusbrøk.